spildt kaffe ned over den flaske der. Så, Så var din så er vi altså... Vi er meget, meget glade for, at I vil komme. Og vi forventer... Så vinder de gule løver igen i år, når de Ja, skal meget lave vel. Ja. Men vi har, som vi plejer, lavet en holdopdeling. Tak. Nej, det er faktisk en helt anden arrangement i år. Ganske simpelt. Jubilæumsarrangement. Det ved jeg sgu ikke rigtigt. Skal vi have koldskød? Græsbeholdet. Det er hold fri, ja. Vent nu, Jørgen. Nej, det er lige meget. Du kan sagtens samle de sædler ind. Jeg vil tro, det er for meget. Vi mener altså, det er. Hvor højt kan så være? Men til gengæld så tror jeg, at vi kan få de næste par timer til at gå med 2 små opgaver. Men der er flere måder, ja. Den var den tyske vagt. Ja. Vil det ikke være flot? 2-2-2, sådan en høj karriere lang, ikke? Kom den syn der. Er ikke for stor? Jeg tror, at vi lige skal tage det her. Ja, du gør det lige. Det vil vi ikke have. Så kom i gang her. Nej, Esben må ikke røre det. Det er kun de store. Ikke til de små.
Nej, men den skal nok. Min skal ikke steges, den skal ryge. Ja, men den drejer jo, det er en dum en. Konstruktøren er noget i vejen. Ja. Det er de aktier, der er med til ligesom at lave. Fra etagen. Nå ja, det er det. Det kan du også rykke. Det er Kurt, der laver vores Jeg er pensionisten der. Du må indrømme, at Ja, ja. øjeblikkelig frue. Frisk humble servitør. Det skulle gå hele vejen rundt. En fiser. Den var god. Hurra for den champagne, som vi klart vil vinde kan. Tror du ikke, han skal have en trøje på nu? Så er det godt, hvad han sagde. Vi skal alle sammen trække. Er det jo ikke sådan, at den lige enkelt, man bare skal trække til? For se, det bliver den gordiske ude. Ja, nu hvis man trækker sig. Det er Stis, der hænger. Så vil jeg have hende byde. Jamen, det er en forkert måde, vi skal ikke gå rundt om det. Prøv lige at Du må ikke tage den af fingeren. prøve at sænke lidt, så Axel kan komme udenom. Det er omvendt. Hver en ser en lille Du bliver disket for urent trav i opløbet. Hvis nu alle går tilbage og... Ja, vi prøver at gå tilbage. Prøver at gå tilbage alle sammen. Helt ud på græsplænen. Kan I samle lidt Og så giver jeg rundt i ryggen, ikke? Prøv at slippe på det.